Der var engang en pige, som blev kaldt den lille møghætte, og hun boede sammen med sin gamle mor et sted ude i provinsen. En dag sagde den gamle mor: "Nu skal du tage en tur ud i skoven med en kurvfuld blodpølse til din ældgamle oldemor. Og husk nu at trække den lille hætte godt nu over ørerne, så de ikke fryser af." "Åh nej," sagde den lille møghætte. "Men det er jo midt på sommeren, og der er 40 grader i skyggen." "I've seen how the ice is melting at the poles. Ice is melting at the poles. At the poles." "Nu vil jeg ikke høre mere vrøvl fra dig, frøken," sagde moren. "Den lille hætte, den var god nok til din oldefar, da han var kommodeofficer i slaget mod Klatkagebjerget. Dit utaknemmelige skar." "Jo, jeg hader den lille møghætte," sagde den lille møghætte. "Den lugter af rådne æg og sure sokker." Men der var ikke noget at gøre. Den lille møghætte blev trukket ned over ørerne på den lille møghætte. Og så måtte hun trage afsted med blodpølse til sin ældgamle oldemor. "Hej hej. Pas nu godt på den lille hætte, så den ikke kommer noget til i den store skumle skov," råbte hendes mor efter hende. Og så trædte den lille møghætte afsted, mens hun sang: "Pølse til min oldemor i hytten, hvor den gamle bor. Hendes tud er grim og stor, hendes vorter gror og gror. Hun skulle have nogle gode latæsk, ikke mutters pølseflæsk." Da den lille møghætte nåede skyggeskoven, stod den lille lumske præv på lur, og den hørte, hvor den lille møghætte skulle hen. Og præven løb i forvejen på sine ben hen til oldemorens hus. Den lede lumske præv lukkede sit bæltige gab op på hvide gab og åd den oldgamle oldemor i en eneste mundfuld. Og så tog pulven oldemorens nathue og natkjole på. Ja, det gjorde hun. 2 hours later. Six and a half hours later. Netop i det samme øjeblik, som den lille møghætte bankede på døren og råbte: "Halløj, er du hjemme, din døve gamle fedtmås?" "Ja, det er jeg," sagde pulven. "Jeg er i gang med at strikke et marsvin til dig." "Jamen, det var da helt forfærdeligt hyggeligt, du gamle," sagde den lille møghætte. "Hej." "Hygge hejse, min egen lille marcipangris," sagde pulven. "Hvor har du så store øjne, oldemor?" sagde den lille møghætte og kiggede på pulven. "Nå ja, det er da fordi, jeg har set tv-bingo hele natten," sagde pulven. "Men hvorfor har du så forfærdelig store ører?" "Det er fordi, jeg kom til at bruge min røremaskine i stedet for mit høreapparat." "Men hvorfor har du så store tænder?" "Jeg havde en onkel, der var tandvæl." "Hvad med din næse?" "Det er naturligvis, fordi jeg leger den ud til hjemmeværnet som krybetål." "Men du har også så store fødder." "Det er fordi, jeg banker dem med en hammer hver morgen for at få gang i blodomløbet." "Men hvorfor har du en hale?" "Fordi det vil se åndssvagt ud med en påhængsmotor." "Men hvorfor har du ikke horn?" "Fordi det vil se dumt ud med rundstykker." "Hvordan laver man børn?" "Det er storken og græskarven." "Hvad er meningen med livet?" "Åh, hold nu kæft og lad mig være din femlige afskyelige barn," hylede pulven. "Jeg kan ganske enkelt ikke klare mere, bare forsvind, din møgunge, og aldrig kom igen." "Jamen så farvel, din gamle nathue," sagde den lille møghætte, og så begav hun sig hjem igen hjemad, mens hun sang: "Hej ho, hej ho, fra skoven hjem vi går, med flæskepølser, jordbærtud og hætte på." Men bag et krogetræ i den skumle skyggeskov lurede en senil gammel jæger, som ikke var rigtig klog, og havde knald i låget og cement i roen og pipi-papkassen og svip i kasketten.
og han sprang frem fra sit skjul og skyder hende i 1000 stykker med sit kæmpe gevær, og så giftede han sig med præven, og de levede lykkeligt til deres dages ende. That's all, folks.